Vinkelsliberen er velegnet til skæring i sten, beton eller metal og til afgrætning af metal. Forberedelse til brug af vinkelsliberen. Sæt aldrig stikket i stikkontakten, når der udføres forberedende arbejde. Monter håndtaget i den ønskede position på maskinen. Blokér akslen ved at trykke på den røde knap, spindelblokeringen på maskinhovedet og hold knappen nede. Tryk på spindelblokeringen og hold den nede og løsne låsemøtrikken ved hjælp af den særlige kamnøgle. Fjern låsemøtrikken og derefter skiven. Læg maskinen med beskyttelsesknappen opad og løsne klemmearmen. Drej beskyttelsesknappen, således at den åbne side er rettet mod arbejdsemnet. Fastgør klemmearmen. Monter slibe- og afgrætningsskive med den konvekse side nedad. Brugs diamantskæreskiver skal man være opmærksom på, at drejeretningspilen på skiven og på maskinhovedet peger i samme retning. Tryk på spindelblokeringen og hold den nede for at blokere akslen og skru låsemøtrikken på akslen. Tryk på spindelblokeringen og hold den nede og fastbind låsemøtrikken med kamnøglen. Sådan bruges vinkelsliberen. Sæt stikket i stikkontakten. Fasthold maskinen på håndtaget og på det ekstra håndtag. Tryk på start-stop-kontakten på håndtaget og hold den nede. Lad skiven accelerere til fuld hastighed. Stop maskinen ved at fjerne den fra arbejdsemnet og at slippe start-stop-kontakten. Lad skiven derefter komme helt til stillstand. Træk altid stikket ud af stikkontakten efter brug og rengør maskinen.